Og den første, der går op, det er så vores nødbehandler. Okay, vi skulle spørge, at de kommer lidt længere, vi skulle jo. Så går det en gang imellem. Hans stemme, når han kommer frem, det er selvfølgelig at komme ind og patientbehandling. Det vil sige, at han skal ind og kontrollere, hvordan den tilskadekomne har det i forhold til åndedræt og blodcirkulation og almen tilstand generelt. Så prøv den der. Ej, hvor styrer vi os.
Jeg har ødelagt den, hva'? Altså, jeg er nødvendig at have herovre til hende.
Thank you.